Det nye år er skudt i gang, og der er sket det, at Sikkerhedsstyrelsen er blevet til Erhvervsstyrelsen. Vi er blevet en afdeling i Erhvervsstyrelsen. Men hvad betyder det i praksis for dig i elbranchen? Jamen, ikke det store. Vi svarer stadigvæk på telefoniske henvendelser, og vi svarer stadigvæk på skriftlige henvendelser. Og vi har nøjagtigt den samme service over for elbranchen, som vi altid har haft. Fusionen, det er jo en længere strakt proces, og hvis man kigger godt efter, hvad man skal gøre, så kan man se, at der stadigvæk står Sikkerhedsstyrelsen. Vi er i fuld gang med at konvertere, jeg lover, inden ellers Teknikmessen i maj måned, ja, der har jeg fået en skjorte, hvor der står Erhvervsstyrelsen på. På Teknikmessen i maj måned har Erhvervsstyrelsen stand, og vi holder også foredrag på Faglig Forum, på den store scene Faglig Forum under Teknikmessen. Og der vil jeg holde nogle indlæg, og noget af det, vi skal se på, det er, hvad er der sket i vores standardsamling HD 60364-serien, den som vi jo bruger i det daglige, når vi skal lave elektriske installationer. Og noget af det, jeg vil prøve at se på, det er dimensionering af elektriske installationer. Der er en ny standard på vej, så på Teknikmessen, der kan du få det seneste nye om DS HD 60364-serien. Jeg håber, vi ses på Teknikmessen på Erhvervsstyrelsens stand i maj 2026.